Vi er en aften, hvor det kunstneriske fag her på Herning Gymnasium gerne vil præsentere, hvad vi går og arbejder med for tiden. Og hvis I hæver blikket en lille smule, så er vi faktisk allerede startet. I kan allerede se billedkunst, der udstiller nogle af deres værker. Og I har mulighed for at se senere i aften også, at de arbejder. Jeg vil snakke senere omkring det program, som I får udleveret. Jeg kan sige, at vi starter herinde, og vi slutter herinde i aflæring. Og så vil jeg ikke sige så frygt meget mere, fordi vi er meget vanske nu. Så først og fremmest så vil jeg byde velkommen til nogle elever fra mediefag, som vil præsentere en af deres produktioner. Så hvis I er her, så vil jeg meget gerne komme her. Vi har lavet filmen I så venner. Den tog cirka en måned. Give or take. Ja, vi synes, det er et meget ambitiøst projekt. Ja. Og I så venner. Den handler om en pige ved navn Lisa, som har talent for at tegne. Og hun oplevede sin forældres død, da hun var yngre. Og det har hun lidt meget mentalt af. Og det gjorde så, at der er hendes tegninger begyndte at dukke op, inden hun troede at tale til hende, som gjorde hende som så meget fjern fra omverdenen. Og der hvor filmen der begynder, det er, hvor hun så ind på Kunstakademiet i sådan et forsøg på at få sit liv tilbage på sporet igen. Meget tydeligt. Ja, jeg ved godt, det er langt til siden, men det fylder bare stadigvæk så meget.
i dag skal jeg til en teoretisk prøve på Kunstakademiet. Jeg har virkelig en god fornemmelse omkring det her. Nej. Selvfølgelig er det ikke, fordi jeg ikke er gode nok. Men jeg har virkelig brug for det her. Ej. Jeg må afsted. Så skal vi videre til Helsingsvang fra 3.B.
Og Christine, kan du præsentere dig til? Hej alle sammen. Vi vil gerne spille Next to Me. Eller er det der med? Super. Så, vi er klar. Thank you.
Nå, vi kommer fra 3. U, og vi skal spille et nummer, der hedder Streetlights, med en fyr, der hedder Charlotte Bernhoff. Nice.
taget den, og nu skal vi også se, eller I skal se noget dramatik. I skal se noget dramatik. Og det er Leo fra 3. B, som skal opføre noget for. Og det er fra uddrag fra en forestilling, som hedder Relationer. Vi kan gerne sige, og vi viser to scener, og den første scene, den foregår hernede, så viser vi noget heroppe lige med os. Så ja, god fornøjelse. Hun flyttede til byen i 4. klasse, og hun kendte ikke nogen, så jeg begyndte at snakke med hende, og vi blev rigtig gode venner. Vi var sammen hele tiden, vi gik til kor sammen, vi gik til guitar sammen, vi spillede i band sammen, vi gik i dag det samme tøj. Vi var nærmest som én person, det er de to kroppe. You just called on my name, and you know. Jeg ved, hun skulle flytte igen. Og hun skulle flytte så langt væk, at hun skulle skifte skole. Men vi havde jo selvfølgelig lovet hinanden at holde kontakten. Vi prøvede virkelig at snakke sammen efter det. Vi prøvede virkelig at finde tid til hinanden. Også selvom vi skrev til hinanden over sms, så er det altid, når vi kommer på skændes. Jeg havde lige pludselig ikke nogen at snakke med i klassen mere. Jeg var helt alene. Jeg savnede nærvær, og jeg savnede vores venskab. Hun forlod mig. Hun lod mig i seng. Og så gled vi fra hinanden. In the spring, summer or fall, all you have to do is call, and not be there, yes, I will. You got a friend. Nu er vi to modsætninger af hinanden. Jeg tror måske, at jeg glemte hende lidt. Men hun glemte altså også mig. Måske var vi bare gode venner, fordi vi så hinanden i skole hver dag. Efter hende har det fået mig til at frygte for fremtiden. Jeg frygter, hvor mange gange det kommer til at ske i mit liv fremover. Hej og velkommen til Menneskets Jungle, hvor vi i dag skal se på hundeseksere og den sociale adfærd. Lad os nu for eksempel observere dette praktiske eksemplar, hvor vi ser, at der netop indgår et venskab. Det ser vi igennem den her mankeflytning. Men hov, hvad ser vi her? Et skænderi er tydeligvis opstået, men det er meget normalt for hundene.
En skænderi består af fire forskellige faser. Første fase er diskussionsfasen. Det starter med store armbevægelser, stamp med gulvet og det såkaldte mankevift. Som i gang! Hvad er det, vi ser her? Vi ser her tydeligt stabilt plantet ben i jorden. Udstrakt arm og håndbred i 90 grader. Man kan det også en talk to the hand. Men vi går over i næste fase, kampfasen. For i kampfase kan vi se, at hunderne de tager deres vandlige genstande af for at øge fleksibiliteten. Jeg kan allerede sige, nu kan jeg se, at det her er en meget intens scene. Lige nu mærke til den øjenkontakt der med pistoler. Nej, kan vi måske lige prøve at slå det ned? Ikke så voldsomt. Nej, okay, kan vi måske lige... Piger, hey, kan vi lige prøve at... Undskyld. Kan vi... Piger, hey! Nej, stop! Piger, stop! Næste scene, okay? Næste fase, dansefasen. For i dansefasen vælger en af de to parter, eller begge parter vælger at opholde sig på det samme sted, på det samme tidspunkt, men deres veje skal og må krydses. Men tydeligvis verdensvøn af luften. Hold da. Jeg er en masse her, ikke? Og mankeviftet kom på banen igen. Hold da. Og siger jeg bare til Lyse, hun så afslutningskommentar, for vi går over i næste fase og sidste fase, forsoningsfasen. For i forsoningsfasen er en af de to parter altid kryptikors, så at sige. Og her er det altså den mørke hund, der vælger at søge kontakt igen. Spørgsmålet er, hvad vil du gøre? En personlig skæstus. Spørgsmålet er, vil den blive accepteret? I næste uge ser vi på handelsvæsenets håndtering af skænderier. Det er rigtig godt afsnit, faktisk. Vi ses i næste uge!